En undergrundskultur, der faktisk rummer alt. Eventyr, spænding og kreativitet. Det handler om at skabe sig et navn og blive set. Det handler om stil, om skills og konkurrence. Det handler om at leve livet vildt og tage en chance. Det handler om at skabe noget ud af ingenting. Om at søge nye veje og ikke gå i ringen. Du lytter til min rapper, siger du er ikke rigtig klog. Hvad skal vi med farver på mure og på tog? Graffiti det er hærværk, og lortet skal bekæmpes. For borgerskabet skal sgu ikke forulempes. Graffiti er hærværk, det er systemets jargon. Men hvad når man lader børn vokse op i beton? Når man skaber en verden, der er kedelig og grå. Uden noget at glo på, ikke noget at tro på. Hvem laver hærværkssystemet eller os? Er der noget at sige til, at de unge de vil slås for en bedre verden? Med andre værdier, en penge og en arbejdsløshed der stiger. Graffitien har bredt sig til det ganske land. Der farver overalt, de unge går til modstand.